Hvad så, guys? Skal I lige se nogle rigtig fucking hackers. Prøv at se her. Og så går jeg lige ud og tager dem, altså. Hvis jeg kan. Jeg gider ikke tage hackers. Ah, fuck, det er dig. Hallo, styr. Det er jo styr. Hallo, kan du ikke sige til ham, han skal... Gør den. Og ja, jeg har Optifine. Bum, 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 bum. Fedt. Jeg ved ikke, om de kan høre dig. Fuck, nu er vi med til at spørge mig. Det var sur BP. Klamt. Han er bare anti nok. Ja. Ej, det skal du nok ikke sige. Han er ikke anti. Har han ikke? Ikke nu. Han har garanteret lige taget det fucking af. Oh my god, fuck, selvfølgelig skal det være sådan et, det skal selvfølgelig være sådan et tårn, man slet ikke kan komme væk fra. Altså, man kan ikke stå og skyde med bue. Hey, der er jeg. Nej. Det er min anden account, det der. Jeg står bare FK. Der er en 5. Ja. Prøv at se det der hack. Se det. Se det. See it, Lukas. Det var fandme. Ja. Og siger.